Hej sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen. Det er fredag, og det er tips, du hedder fredagslik, hvad man nu kalder det. Så derfor har jeg tips med nogle takis, som jeg skal smage. Og ser sådan her ud. Som jeg vidste, at dem, der har set de her takis, så vi smager det. Rigtig lige de står der, eller det er så stærkt, som der står ekstrem hernede. Der. Og igen, lad os lige sige, hvad det var med. Det var med lemon, og så chili. Det smager faktisk ikke særlig godt, så jeg tager en ny. Så for 70 kroner. Nej, det her, det kan jeg anbefale. De her kan jeg anbefale. Så tak fordi I så med i denne video. Vi ses bare næste fredag. Hej.